Er det svært at lave en præstekjole? Svært og svært. Altså det kræver, at man har nogle gode, kvalificerede medarbejdere, som har en vis rutine. Fordi en præstekjole er en tung kjole forarbejdningsmæssigt. Vi ved ikke helt, hvad den vejer. Men i det, der er 4,5 meter yderstof og 4,5 meter for, og så er der indlæg og det, så er det en tung dragt. Hvor lang tid tager det at lave en? En præstekjole tager en lille uge at sy. Pibekraven her, det er jo bomuldsstof, der bliver syet, så der laver de her kanaler. Og så bliver det trukket sammen til den halsvide, det skal have. Og så bliver det kogt og vasket og kogt, og så bliver det stivet med ristivelse. Og så sidder pibedamerne med sådan et pibejern og piber, ligesom man gjorde i gamle dage. Og i gamle dage, når man kom på husholdningsskole, så lærte man jo at pibe pibekraver, fordi hvis man nu blev gift med præsten. Og så er der heldigvis piger rundt i Danmark, der stadigvæk sidder og piber pibekraver fra præsten. Ja, altså selve præstekjolen, der er jo specifikationer fra kirkeministeriet om, hvordan det skal se ud. Så det er jo ikke noget, vi selv bestemmer. Det er jo gamle traditioner, der bliver kørt videre. De må få en ny kjole efter 4 år, så kan de sammen skal de holde de her 2 kjoler i 16. Og så er der mange, der kommer og får dem repareret, for eksempel i længden, fordi de er blevet slidt i længden. Kirkegulvene er jo lidt grove, og der er mange trin og kirkegård, og så kommer de og får dem repareret. Vi bruger jo de her uniformer i hele vores samfund, for at gøre det lettere for andre folk at afkode, hvem vi er. Altså hvis Knud han står deroppe med en ternet skjort på og på kopperbukser og hænderne i lommen, ja, jeg tror nok, jeg vil have svært ved at finde ud af, er det ham, der er præst, eller er det kirketjeneren, eller hvem er det, der står der? Den var ikke helt så lang dengang i starten. Den har lignet mere en frakke, man havde på. Altså en frakke med lidt vige ærmer, og så var den sort, og så gik den så lige under knæet. Jeg ved, hvor et stort stykke arbejde det er at lave sådan en, og jeg ved, at den uld og den silke, der bruges, at den bliver virkelig testet, fordi den bliver brugt ofte igennem mange år. Før reformationen, der har formålet med præstens, med biskopper og dem, som er i kirken, der har formålet været at symbolisere og signalere magt. Det vil sige, at man har brugt rigtig meget guld i kirkerne før reformationen. Den oprindelige tanke har været, at man skal fjerne det, der forstyrrer øjeblikket, hvor vi sidder og hører på Guds ord. Samtidig med, så siger Luther også, at han vil gerne have, at præsterne står i kirken og ligner almindelige mennesker. De skal ikke have en overdådig dragt på. Så derfor er det også en typisk dragt i tiden. Det er en periode, hvor vi ikke har elektrisk lys i kirkerne. Så når han får den her hvide krave på, så kan man bedre se ansigtet. Og så senere hen har den også nogle andre funktioner, pibekraven. I 1700-årene, hvor mændene, præsterne, begynder at pudre deres hår, ligesom alle andre gør, fordi de er jo almindelige mennesker i den her sammenhæng, så pudrer de deres hår, og så kommer det jo ned på den her sorte præstekjole. Så derfor er pibekraven også rigtig god for at undgå det her hvide pulver ned på præstekjolen. Og på et tidspunkt, der bliver pibekravene faktisk så store, at man, hvis man kigger på gamle billeder af præster, så kan de godt være ret store, de her pibekraver. Så det faktisk bliver svært at nå munden, for eksempel når man skal spise og lignende. Og det er jo en almindelig mode ting, det her med pibekraven. Så bliver det sådan, at man har svært ved at nå munden. Og derfor så bliver gaflen så opfundet, på grund af, at pibekravene bliver så store. Hvis man kigger på det historisk, man behøver jo ikke bare, fordi den er gammel, at sige, at den skal bibeholdes, fordi den er gammel, og den har en fantastisk historie. Men jeg synes, det er en god idé, at præsten har en uniform på, fordi det vil gøre det lettere for mig at afkode det. Men hvordan dens uniform så ser ud, det kan man jo så diskutere. Hvad mener du? Er præstekjolen et godt eksempel på en tidsløs uniform, der hjælper os alle sammen til at fokusere på budskabet mere end på påklædningen? Eller har den mistet sin signalværdi så meget, så man bliver nødt til at nytænke det hele? Gør os alle sammen klogere med dine kommentarer herunder. De videoer, du finder her på siden, de handler om Jesus. Har du lyst til at følge kanalen, så kan du klikke på den lille røde knap, eller like vores Facebook-side, hvor du ofte også kan komme i kontakt med de medvirkende. Håber vi ses.